Nu filmer jeg den, du. Du tager en video? Ja. Det er jo rigtig godt, hvis den går rundt sammen med viben. Fordi så er det tydeligt, rigtig tydeligt gjort. Ja, men så fik vi jo noget ud af, at din hund trak herud, der har ud. Ja. Men selv i håndkikkerten kan man se, at viben er dobbelt så stor. Ja, skal nu den væk om et øjeblik. Nu går den ind bag græsset, og hvis den bliver stående der og kigger eller sådan noget, så kan den jo godt stå der et par timer. Ja.